Nej. Nu tager vi snart de sko af, ja. Kom her, hej. Er du klar? 1. Haps. Det er bare godt. Bumle! Han bumler. Jeg er nødt til at komme til Kalifornien så hurtigt som muligt. Hvor er jeg? Hvor du er? Du er i Kølerkildekøbing. Den sødeste lille by i hele Kammerater Kommune. Det er jo bare Altså, hvis du synes det her er skønt, så bare vent til du ser resten af byen. Ved du hvad? Jeg vil enormt gerne se resten af byen. Så hvis du lige kunne åbne lågen og tage nogle klampe af, så tager du og jeg ud og cruiser og tjekker du kan ikke se noget. Hvor er vildt! Siger du til det på mig? Hvad var det, jeg sagde til dig om at tale med den anklagede? At ikke gøre det. Så stop din sludder, når du ser den kriminelle trafiktrussel ind til domstolen. Nu skal vi ud og rumle-bumle. Og rumle-bumle.